valpglas klart. Nu ska vi dela in skyttar. Ska vi göra. Jamen, vi har lige haft en kort briefing, og nu er vi på vej ud til vores pladser, klar til drivjagt. Og jeg er meget spændt. Det er min første drivjagt i Sverige. Og vi må ikke skyde eltyr, men der er et eller andet, jeg vil rigtig gerne se. Eller bare en el. Jeg vil gerne se en el. Jeg har været i Sverige 3 gange. Jeg har ikke set en el endnu. Så det håber jeg, at jeg får lov til i dag.
I have shot a wild boar at 85. I can't see it because I shot it right before the bush, but it felt like a good shot. It's just, it's so, like, det er bare så ærgerligt, fordi det var den perfekte afstand. Vi snakker 15 meter, og der kom bare rigtig, rigtig mange. Men når man har skudt en, man ikke kan se, så skal man ikke skyde til flere. Man bliver nødt til at finde ud af, hvor ens dyr er, inden man begynder at skyde flere. Og jeg skød foran busken, enten, og jeg så ikke nogen wounded animals løb videre, så jeg turde ikke tage et andet skud, for jeg skal ikke til at skyde på nogen andre vildsvin, hvis jeg ikke kan se det, jeg har skudt. Den her ventetid, den er bare den værste, når man ikke ved, om ens dyr ligger dernede. Det er virkelig svært at holde sig tilbage med at gå derned. I'm very really crossing my fingers that there is a wild boar in there, but I shot it right there, and then it, you know, we have it on video. I shot it there, but because of the bush, I couldn't see if it was running out, and I followed through here, and I was just aiming for someone who was wounded, but I didn't see any wounded wild boars here. So I really hope that it's in there in the bush. I'm going to go and look. Yeah, but it felt like an okay shot, you know. Actually thinking about the safety, you know, everything was just, I took it here and I needed to wait because Klaus is standing right there, so it was just what I think a perfect follow-up here. I just shot a wild boar at 85. I can see it 20 meters in front of me. It's dead. My magnification on my rifle scope for the second wild boar.
I shot a fawn at 85. It's dead 15 meters in front of me. Og der var rigtig mange små også. Wow. Åh, fuck. Ja, godt. Gratis. Tak. Wow. Ja. Og det, er det ikke en... Nej, det kan jeg selvfølgelig ikke sige. And now I ask, is it a male or a female? Den her, den er så lidt irriterende, synes jeg. This is not 60 kilos. This is more than 60 kilos, isn't it? Ja, men det er en galt, eller vad? Nej, men en galt. Här ser du. Unge och pensel. Den är fin med det. Den är god. Okay, it's... Ja. Så det är en galt. Okay. Kajla. Lille Kajla. Okay, fedt. Ja. Så lykke med det. Tak. Tusind tak. Super fedt. Godt skudt. Det er da bare super flot. Kom den... But then I just därifrån eller därifrån. They come here and they were three. Ja. Yeah. But I'm actually very very rigtig rigtig stolt af med den her. Det var faktisk at jeg skød en gang herover. Ja. Og så fordi jeg vidste Claus stod der, så fulgte jeg ikke igennem, så tog jeg ned og gik rundt, og så fik jeg samlet op på den her, men som Stefan sagde, at den har nok været død i første skud, fordi man kan se på videoen, den løber sådan her. Ja. Men jeg blev nødt til at skyde ind til den lækker sig. Ja, jettebra. Men det kunne bare være sjovt at se, hvor... Hvor er engang ind? It could be fun to see the second shot. Because if I shot two times... Oh. Men... Oh, it's a beautiful one. Han er tung. Ja. Er det 80 kilo? Ja, det tror jeg. 80 kilo. Det har jo været en virkelig god dag. Det startede ud med første drev. Vi havde haft tre drev. Første drev, hvor der allerede 5 minutter efter, vi stiller os op, var action fra de første 5 minutter. Ser en rotte af vildsvin. Jeg skyder til den første. Der kommer bare yderligere 2 rotter, men fordi jeg ikke kunne finde mit vildsvin, så ville jeg ikke skyde til flere. Jamen, der vi så dovvildt, vi så råvildt, vi så vildsvin, vi så havørne. Første drev var helt vildt, og så har vi fået lækker frokost, og vi har andet og tredje drev. Anden drev, der ser jeg også en rotte, men af vildsvin, men der var ikke muligt, det var ikke muligt for mig at afgive nogen skud, så der gav jeg ikke nogen skud. Og så tredje drev her, der så jeg faktisk slet ikke noget, jeg hørte heller ikke rigtig noget, men jeg stod et vanvittigt flot sted, meget kuperet sådan bjergterræn.
Så det har alt i alt været en mega god dag, og jeg har været rigtig stolt over mine skud. Så det har været rigtig godt.